Her i Færing, over for kirkedøren, står min kniplingestol. Hvis man har mod på at sætte sig op på den, så har man faktisk havudsigt. Man kunne sige, at stolen også er et billede på den lille by Færing, der ligger her på kanten af Vesterhavet. Og så det store, barske hav og naturen omkring. Kniplingestolen er lavet i en stor, rå, kløvet blok. De ydre sider er rå. Efter jeg har savet sædet ud i stenen, har jeg poleret fladen op og hugget det fine, sirlige mønster ind i. Som i meget broderi, kniplinger, er det jo et forsøg på at forevige noget forgængeligt. Her er det altså blomstermotiver og blade. Her i midten har jeg vævet en dug. Kontrasten mellem det rå og det fint tilhuggede mønster kunne også lede tanken hen på os selv som mennesker. Hvor forstenet, forhærdet og sammenbidt et menneske end er, gemmer der sig inde bag ved et hvert ansigt et skrøbeligt og et følsomt menneske, der længes efter at blive set og anerkendt. Når vi mødes af et kærligt blik og oplever at blive set som dem, vi egentlig er og elsket derfor, åbenbarer og åbner det indre sig i al sin skrøbelige skønhed, som kniplingemønstret på stenen.